indkøbt og mere behageligt at køre på Vestmotorvejen mellem Korsør og Vindevind i fremtiden. Som en del af passetilgivningen for bilaftalen, er den nu som 700 millioner kroner ind til blandt andet at bygge et modspor på motorvejsstykket. For motorvejen er en af de hjem til de har, og forholdene er